Ja, hvad er skrivedans? Det kan jeg godt forstå, det er rigtig mange, der stiller spørgsmål om. Jamen, kort fortalt, så er skrivedans faktisk nogle bevægelser, som bliver til konkrete linjer. Det er bevægelser, som børnene kommer til at opleve igennem leg, bruge fantasien og til musik. Musikken er meget vigtig i skrivedans. Og vi gør det med store, grove bevægelser, og det bliver mere til musik, hvor vi danser det, så får vi det ned på papiret, og til sidst bliver det til bitte små bevægelser. Og det er faktisk de grundlæggende bevægelser for at få en flydende, god håndskrift senere i livet. Så derfor er det fantastisk at gøre til børn på 5-8 år. Men det er sådan her i verden, alt består af lige og krumme streger. Og det er faktisk, det gør bogstaver, det gør alt. Og det bliver børnene opmærksomme på. Det, der sker, når man laver skrivedans, det er, at man får automatiseret de bevægelser, som man skal bruge for at få en smuk og grund og personlig og flydende håndskrift, som gør, at man kan koncentrere sig om det, der skal være indholdet af det, man skriver, og ikke det at få formet de her bogstaver.